Halløj, jeg har taget et par GoPros med, fordi når man kører bil, jeg holder stille lige, når man kører bil, så må man jo ikke bruge sin mobiltelefon. Så til dig, Brian, det er ikke et spørgsmål, jeg siger, at folk lyver, det er ikke det, jeg siger. Det, jeg siger, det er, at hvis du sætter bilen til at kan køre 80 km/t, så kører den 80 km/t, medmindre den får besked om andet. Og det, der kan så være mærkværdigt, det er, at den kan godt skrive 50 i displayet, men så kører den alligevel 80. Og det vil jeg gerne demonstrere, at det gør den faktisk. Og ja, det er kritisabelt, men det er der en årsag til. Og det skal vi ud og kigge lidt på nu. Så nu kører jeg lige lidt. Jeg trykker lige pause på kameraet, så kører jeg lige et sted hen her i byen, hvor jeg ved, at den opfører sig på en måde, som mange vil føle er meget kritisabel. Jeg synes sådan set også, det er kritisabelt, så jeg ikke fejl af det. Men det er et spørgsmål om, at bilen opfører sig på basis af de data, den får ind. Og sådan er det. Og hvis bilen får forkerte data ind, ja, så opfører den sig forkert af logiske årsager. Det er ikke noget med, at Teslas bilcomputer sådan efter for godt befindende synes, den skal køre X, Y eller Z fart. Selvfølgelig er det ikke sådan. Vi kan starte optagelsen igen, så kan vi starte det lille kamera, jeg har her. Det må jeg nemlig gerne holde i hånden. Jeg må ikke holde mobiltelefonen i hånden, men det her det må jeg godt holde i hånden, mens jeg kører bil. Jeg skal selvfølgelig nok gøre det forsigtigt. Jeg kører nu et sted, hvor der er 50 km/t zone, og nu låser jeg bilen til... nej, det var faktisk forkert, at jeg gjorde det, fordi det var autopilot. Det var ikke det, jeg skulle. Nu låser jeg den til... Jeg skal lige lidt hurtigere her. 53. Nu kører jeg 53. Og det er det højeste bilen, den kører nu. Det er 53. Nu slår jeg autopiloten til. Og fordi den godt ved, at vi er i en zone, den har fået data ind fra kortet, der siger, at den er i en zone, hvor vi kun må køre 50. Ja, så kører den her 50 plus de 2%, jeg har sat den til. Det giver så 51 km/t. Det tænker jeg nok, det går for de fleste. Hvad hedder det? Nu er jeg nødt til at tage den ud af det, fordi jeg skal dreje. Men hvis den nu kom ud et sted, hvor der ikke længere var 50 km/t zone, lad os sige, at jeg kørte ud i en 70 eller 80 km/t zone, så accelererer den kun til det maksimalt, jeg har sat den til, nemlig 53, og ikke en pind mere end det. Og det er egentlig det, der er det essentielle. Men det er klart, at hvis man kommer fra en 80 km/t zone og har sat den til at køre 80, og man så kommer ind i en 50 km zone, og så bilen får besked på, at nu er du ikke længere i en 50 km zone, ja, så accelererer den jo til 80. Også selvom, at du er i en byzone. Fordi hvis kortdata ikke passer, ja, hvad fanden skal bilen så stille op? Kan du forklare mig det? Og det er det, der er det helt store problem. Jeg har et meget godt bevis på, hvor galt det kan gå faktisk, fordi at omfartsvejen her i byen, den er begrænset til 80 km/t, og der er ingen farttavler. Den eneste måde, hvorpå man ved, at du er i en 80 km/t zone, det er fordi, du kører ud først kører du ud af byzonen, så er der et stykke med 60, hvor der er farttavler, og så kører du ud af den zone også, hvor der bare er et 60 km/t skilt med sådan nogle skrå streger over, sådan et gråt, mørkegrå streger hen over et lysegråt skilt. Og så er du i en 80 km/t zone. Jeg har kørt på den omfartsvej i 10 år, og i de sidste 7 år, snart 7 år i Tesla. Og i næsten alle 7 år har det været sådan, at der skifter bilen automatisk til 80 km/t plus de 2%, så i mit tilfælde så 82 km/t. Nu skifter den til 70. Og ligegyldigt hvor meget jeg prøver, så nægter den at køre mere end 70 km/t på hele omfartsvejen herude. Og det er ikke noget Tesla har fundet på. Det er fordi Vejdirektoratet har lavet et kort stykke helt ude den anden ende af omfartsvejen, hvor du maks må køre 70, og det er fordi, der er kommet en helt ny McDonald's og en OK tankstation med vaskehal og en Uno X med en vaskehal derude. Og så har de lavet et kort stykke derude med en fartgrænse på 70. Resten af omfartsvejen er stadigvæk 80 km/t. Men kortdata passer ikke længere. Fordi en eller anden mongol, eller snotskovl, eller hvad fanden du vil kalde vedkommende, undskyld mit franske, men jeg bliver simpelthen så sur over sådan noget, har bare sat hele omfartsvejen på kortdata til at være 70, i stedet for kun lige det stykke. Og det betyder så, at alle biler, der skal køre der, hvor der i øvrigt ikke er nogen farttavler, de kan læse, selvfølgelig lige bortset fra det med de 70, de kører så 70 km/t der, og det gælder for øvrigt også alle mulige andre biler end Tesla. Jeg har testet det. Så biler kører altså ikke bedre end de data, de får ind. Selvfølgelig gør de ikke det. Det er indlysende logisk. Det er jo, after all, er det jo bare en dum computer, og ikke en pind andet. Men jeg holder lige pause her, og så kører vi lige ud til det her stykke her, hvor jeg ved, det går galt. Lige om lidt her, der kommer vi så til det stykke, hvor man kun må køre 50. Det er en byzone. Og det kan vi se lige om lidt.
begynde med, der vil jeg prøve at låse den til en højere fart end de 51, som er det maksimale, den kan køre. Nu skal vi se, om jeg kan komme afsted med det her. Jeg må godt dreje til venstre. Nu kan jeg se. Nu er jeg inde på det stykke, og lige derovre, der står silhouette-tavlen. Og som I kan se her, så er min maksfart, den er nu sætter jeg den lige ned, så jeg ikke får en kæmpe fart. Nu sætter den til 59 her, det er også for hurtigt. Og det er, selvom den har opfattet skiltet, hvor der står 50 km/t på, så er det først her, at der rent faktisk er kortdata, der fortæller den, at nu er jeg kørt ind i en byzone. Det er ret interessant, ikke? Hvis jeg havde haft bilen stående på 80 her, så ville den være fortsat med op til 80 km/t ind til det punkt på kortet, hvor den rent faktisk opfatter, at den kun må køre 51. Men det er altså ikke, fordi bilen gør noget forkert. Fordi hvis I lader mærke til det, så var der ikke nogen farttavle, der stod 50 på, og Tesla kan altså ikke læse danske bytavler. De data kan den kun få fra kortet af. Nu prøver vi lige at køre ud igen her. Og her kan I se, her, hvis jeg lige slår autopiloten fra, sådan der, og så slår den på fartpilot bare, så kan jeg godt sætte til 55, som er for hurtigt. Men i det øjeblik, jeg slår autopiloten til, bang, så falder den til 51. Læg så mærke til, hvad der sker med, når jeg kommer herhen til lyskrydset. Det kan vi se lige om lidt. Se, så skifter den til 80. Og hæft jeg ved det. Der står 80 km/t som fartgrænse nu. Og det er på trods af, at Aalborgvej, som er lige herude, jeg ved ikke, om man kan se det på den her optagelse her, men det er altså en 70-zone. Og det er selvfølgelig fordi, at kortdata her ikke passer. For vi har ikke kørt forbi nogle skilte herovre på højre side, der skulle indikere, at jeg nu må køre 80. Vi har heller ikke kørt forbi en silhouette-tavle, der er slut. Så det er altså, bilen kan ikke opføre sig anderledes end de data, den får at køre efter. Og når kortdata er fucket op, ja, så fucker bilen det også op. Og det kan man ikke laste bilen for, sådan er det bare. Nu bliver det grønt lige om lidt forhåbentlig, så kan vi det gøre det nu, kan jeg se. Sådan der. Så er jeg nødt til lige at tage den ud af autopilot her, for at kan dreje. Så slår jeg det til igen. Og sådan der. Yes. Og læg mærke til her, jeg har sat den til max 55, og derfor kan den selvfølgelig køre mere end 55, selvom det er en 70-zone. Men fordi at den her zone her, der passer kortdata ikke med skiltene. Den har læst skiltet. Der står endnu et skilt der, hvor der står 70 på. Det er det tredje skilt, vi kører forbi nu. Så kører den for hurtigt, indtil den får noget kortdata, der matcher med det, der står på farttavlen. Det gjorde der så der. Lad mærke til det. Nu står der 71. Det er derfor, det er sådan. Og så kan man så spørge sig selv, hvorfor fanden i helvede, og det er faktisk en rimelig formulering at bruge, det her er der også tit spekuleret over og været vældig sur over. Hvorfor fanden i helvede kører den, og nu er den jo ikke skiftet til 80, fordi nu har den fået kortdata ind, hvor der står 80. Selvom at fartgrænsen, også i rundkørslen her faktisk, i princippet er 70. Og herhen, som I kan se her, der kører vi ind nu, der er den også 70. Men nu er den skiftet til 70 igen, fordi nu stemmer... Hold lige op med det der. Sådan der. Kortdata, nu stemmer de overens med fartgrænsen, ikke? Så kan man jo spørge sig selv, hvorfor fanden i helvede, og det var det, jeg ville sige før, hvorfor fanden i helvede kører den så ikke bare kun efter skiltene, og ikke efter kortdata? Og det er faktisk et rimeligt spørgsmål at stille, og det har jeg funderet en hel del over. Indtil det gik op for mig, at selvindlysende logiske årsager, så kan det ikke lade sig gøre. For der er masser af steder, hvor der slet ikke farttavler er. Ikke kun i Danmark, men i hele verden. Og hvilken fart skulle bilen så vælge at køre efter? 20, 50, 45, 72, 80, 100. I Tyskland, der må man jo køre 100 på landevejene. Men i Danmark vil vi nok blive sure, hvis den defaultede til 100 km i timen på en landevej, når vi kun må køre 80 i Danmark. Så nu kører vi ud af en 70 km zone. Det er meget tydeligt der, ikke? Og nu er den her nede skiftet til 80, fordi at kortdata og kortdata og farttavler, de passer sammen. Der
der, hvor det her det så bliver ekstraordinært mærkeligt, det er, nu kører jeg så ind på en strækning, og der skifter den til 70, og her er der ingen tavler overhovedet. Her må jeg køre 80. Der er ingen tavler whatsoever. Jeg er ikke kommet forbi en silhuet-tavle, jeg er ikke kommet forbi en fart-tavle, jeg er ikke kommet forbi noget som helst, siden vi kørte ud af den der 70-zone, hvor den rent faktisk fattede, at det var 80. Og det er fordi, at kortdata på den her strækning er blevet ødelagt. For den har været 80. Og det kan jeg både bevidne, jeg kan faktisk også bevise det, fordi jeg har en video, jeg optog en gang, hvor jeg kørte til Berlin, hvor jeg har billeder af, at jeg kører 80 km/t på min speedometer på autopilot, og der har den registreret, at fartgrænsen på lige præcis det her stykke vej er 80. Men efter de byggede derude, så er kortdata blevet fucket op. Og bilen kan, som sagt, jeg tror jeg har sagt det 3 gange, bilen kan for pokker ikke køre anderledes, end de data, den får ind og kører efter. Sådan er det bare. Og en Skoda Enyaq eller en VW ID3, 4 eller 5 eller 7 vil få de samme kortdata og vil have det samme problem. Og det har den også, for jeg har testet på den her strækning. Det er det samme pjat. Den kører også kun 71 her, hvor den må køre 80. For den har ikke fået noget som helst andet at vide, og når den ikke får andet at vide, ja, så kan den ikke anderledes. Sådan er det. Så det er altså ikke et spørgsmål om, at jeg siger, at nogle mennesker lyver. Det er slet ikke det, jeg siger. Det, jeg siger, er, at logikken i bilen fungerer på en bestemt måde. Hvis ikke man forstår det, så kan jeg godt forstå, at man synes, at bilen opfører sig fuldstændig åndssvagt. Det synes jeg jo også til at begynde med. Men det er klart, jeg giver mig til at undersøge, hvorfor gør den det? Og det er der altså logiske, tekniske forklaringer på, som der jo er med al teknik. Der er ikke noget voodoo, der er ikke noget med, at den finder på at gøre noget efter for godt befindende. Og der sidder heller ikke nogen over på Teslas hovedkontor i USA og siger, nu skal vi lige drille ham der, hans tænding i Danmark, så nu sætter vi den til at køre 82, selvom han kun må køre 50 ind i byen. Fordi vi gad da godt, at han fik en fartbøde. Sådan er det ikke. Selvfølgelig er det ikke sådan. Af logiske årsager. Og det var egentlig bare det, jeg vil sige, med et stort smil selvfølgelig, men samtidig også med et gran af alvor. Man skal lade være med at kritisere. Der var det jo et sjov her igennem rundkørsel, der var den 80, og nu er vi ude på omfartsvejen igen, hvor man også må køre 80. Nu synes den kun, vi må køre 70, fordi det er det kortdata, vi får ind. I kan se det her. Det er simpelthen så dumt. Men det er med alligevel en smule alvor, fordi at kritik skal rejses, hvor kritik er på sin plads, men kritikken skal være velfunderet og ikke baseret på nogen, der synes noget, når det drejer sig om sådan noget som det her. Det er noget andet, hvis man vil kritisere for eksempel sæderne i bilen. Og ja, jeg vil gerne kritisere, at nakkestøtten her, hvis man har kort hår, ligesom jeg har, så går nakkestøtten faktisk til skinnet herpå, som er sådan noget, veganerlæder jo. Det er jo sådan noget syntetisk skin. Det kan faktisk ikke holde, og jeg har allerede fået det skiftet en gang. Det skal formentlig skiftes igen. Forhåbentlig kan jeg få det lavet anden gang også på garantien også. Det vil vise. De spurgte i øvrigt ved Tesla i Aarhus, det var ret sjovt. Der spurgte de, bruger du nogle hårprodukter? Ja, hvad tror du selv? Prøv at kigge på min frisyre, ikke også? Det synes jeg var meget sjovt. Så nej, det gør jeg ikke. Udover en mild shampoo, kan man sige. Så ja, det var en forklaring på det. Jeg håber, at det bidrager til, at folk får en lidt mere nuanceret på det her førerassistent. Jeg har set talrige videoer, blandt andet Jimmy Rosa, min gode gamle DJ-kollega, som har biler.tv. Han har også kritiseret det her, og han siger, at den kører i øst og i vest. Og der er jeg nødt til at sige til ham, det gør den faktisk ikke. Den kører præcis efter de kortdata, den får ind. Og eftersom at kortdata på de stykker, hvor han bor, der kører jeg også en gang imellem. De kortdata, der er der, de er fuldstændig ødelagt. Altså som i helt fucked up. Nogle gange så kører min bil også 60, der hvor jeg må køre 80. Og endda på motortrafikvejen begrænser den det til 60, selv jeg må køre 90. Og så er der andre steder, hvor jeg kun må køre 60, hvor den så kan køre 90. Og der skal jeg lige have fat i den og sige, du skal lige blive her, fordi så hurtigt må du ikke køre. Og det er åndssvagt. Og det er rigtigt, at hvis man så på de strækninger, hvor han tester, hvis man udelukkende kører efter skilte der, så får man en noget bedre oplevelse. For der er faktisk rigtig mange skilte, der skilter med den fart, man må køre. Og derfor så klarer biler sig, som udelukkende kører på skilte, de klarer sig bedre i den test. Og det er derfor, at hans tests, de er biased i retning af VW og Skoda og de andre biler, som er lavet på MEB-platformen. Fordi de læser kun skiltene, de får ikke kortdata i. Og så dog,
der var jo den der sag, det ved jeg ikke, om I kan huske, som var på hvad hedder det? Nogle kortdage, så må de faktisk få ind. Jeg korrigerer lige mig selv her. Fordi der var jo den der sag med de første ID3'ere. De kunne finde på at bremse op fra 110 til 30 km i timen ude på motorvejen, hver gang de kørte forbi rastepladser. Fordi at kortdata der sagde, at der må man kun køre 30. Forestil jer det. Kom susende ned ad bakken der med 110 timer forbi, hvad hedder det? Forbi den store rasteplads ved Randers, lige ved Gudenåen. Og så knaller bilen bare bremserne i og kører 30 i stedet for 110. Det kunne godt skabe nogle farlige situationer ude på motorvejen. Og ja, sådan er det med ny teknik. Indimellem så fejler det. Men når man kigger på, at der er 1000 anmeldelser af skader på biler om dagen i Danmark. 360.000 om året. Det er cirka 1000 om dagen. Og de 99 ud af 100 af dem, hvis ikke 99,9 ud af 100 af dem, de skyldes menneskelige fejl. I det perspektiv, så laver AP og EAP og andre førerassistenssystemer altså væsentligt færre fejl, end mennesker de gør. Jeg siger ikke, de er fejlfri. Jeg siger, de bliver bedre, og det gør de. Det kan jeg jo se med den her i de 6 år, jeg har kørt Tesla, snart 7 år. De bliver bedre hele tiden. Hvad hedder det? Både på den her og på alle mulige andre bilmærker, der bliver de konstant bedre. Men de er ikke fejlfri. Sådan er det ikke. Tjek. Og tak fordi I så med.